Ja, det er nu en vise for meget små børn, forsikrede tante Malle. Jeg kan med bedste vilje ikke følge med. Men lille Amalie kunne det. Hun var kun 3 år, legede med dukker og opdrog disse til at blive lige så kloge som tante Malle. Der kom en student i huset. Han læste lektier med brødrene. Han talte så meget til den lille Amalie og hendes dukker. Talte ganske anderledes end alle andre. Det var så morsomt, fandt den lille. Og dog sagde tante Amalie, at han slet ikke forstod at omgås børn. De små hoveder kunne umuligt bære al den snak. Lille Amalie kunne det. Ja, lærte han også udenad af studenten en hel vise. Danse, danse, dukke min. Og hun sang den for sine 3 dukker. De 2 var nye, og den ene en frøken. Den anden et mandfolk. Den 3. dukke var gammel og hed Lise. Hun fik også sangen at høre og var med i den. Danse, danse, dukke min. Nej, hvor frøkenen er fin. Kavaleren lige så. Han har hat og handsker på. Bukser hvide, kjole blå. Ligturen på den store tå. Han er fin, og hun er fin. Danse, danse, dukke min. Her er gamle Lise mor. Hun er dukke fra i fjor. Håret nyt, det er at høre. Panden vasket er med smør. Hun er ganske ung igen. Kom du med, min gamle ven. I skal danse alle 3. Det er penge værd at se. Danse, danse, dukke min. Gør de rette dansetrin. Foden ud af, hold dig rank. Så er du så sød og slank. Neje, dreje, snore rundt. Det er overmåde sundt. Det er nydeligt at se. I er søde, alle 3. Og dukkerne forstod visen. Lille Amalie forstod den. Studenten forstod den. Han havde selv digtet den og sagde, at den var så udmærket. Kun tante Malle forstod den ikke. Hun var kommet ud over barnlighedens plankeværk. Pjankeværk, sagde hun. Men det var ikke lille Amalie. Hun synger den. Fra hende har vi den.